Den er meget mere frugtig og slet ikke så bitter, som man kender det fra kaffe. Det smager altså helt kanon her. Okay, du har set den varme kop kaffe, og du har set istingen. Nu skal vi lave noget, der ligger lige midt imellem. Det hedder koldt brygget kaffe, og smager helt kanon. Den her kaffe her, den ser aldrig skyggen af kogende vand. Det er i navnet. Det er altså ikke bare en fjollet trend, det virker altså. Det smager altså helt kanon her.